jeg vil vise, hvordan man bruger male-tegne-appen Sketchbook X. Okay, du starter med at gå ind på din app, som ser sådan her ud. Du skulle vist meget gerne starte her. Og så er der sådan et lille plus hernede, som du bare skal trykke. Så kommer du så ind på en helt blank side. Så herover der kan man trykke undo. Her starter du sådan set bare, og så kommer du ind på det her med dine blyanter og pensler og sådan noget. Hvor at du sådan set kan vælge farve og alt sådan noget. Hvis jeg nu vælger sådan en blå en her, ikke? Og så kan man vælge sådan noget med mørk, hvor mørk den skal være. Og kan man vælge, hvor tydelig den skal være. Altså hvis man nu lader den ikke så tydelig, så kommer den til at være sådan her. Men hvis man så laver den helt tydelig, det plejer jeg at gøre, kan man se den en del mere. Og så kan vi lige lave den lidt større ved at gøre på den her, hvor der står radius, og den her står der opacity. Hvis man trykker herop igen, der kan jeg også se, at man kan lave alle mulige forskellige slags pensler. Altså med den her kalligrafipen, den kan jeg meget godt lide, der ser den sådan her op. Så man kan se alt det, der ligesom sker her. Kan man, er der jo selvfølgelig også et viskelæder her, som du bare kan viske ud med. Det er lidt besværligt, men så kan du jo gøre den mere større, og så vil den jo også viske mere ud. Heroppe, du kan lige se nogle valgmuligheder. Så kan man lave en lige streg, og så har man lavet en helt lige streg. Kan man lave en firkant, og så kan man også lige lave en cirkel. Med den der, hvor den bare ser sådan der ud. Med den her er den bare sådan helt normal. Men med den her på er den spejlvendt. Sådan her. Prøv at lige lave meget grimt hjerte. Det blev ikke så pænt. Lige meget. Så slår lige den her fra igen. Og heroppe ved de her tre prikker, kan man trykke tekst. Og hvor du så kan skrive OMG, som jeg lige har skrevet. Hvor du kan lave lige den farve, du har lyst til. Og du kan lave på det her A, så kan du lave den tekstform, du gerne vil have. Kan vi bare lige vælge en tilfældig en. Sådan der. Og så igen størrelse, hvor tydelig den skal være. Om det skal, nu kan man nok ikke se det, men om den skal være på til siden, eller hvad den skal, eller om den bare skal være normal. Jeg nøjes med bare, den er normal. Så kan vi done, og så. Og hvor du så også kan lave transform. Og det er så teksten, som jeg ligesom flytter rundt på. Hvis du så trykker på den sidste heroppe, det forstår jeg faktisk ikke rigtigt, men der kan du lave en til, hvor du så kan lave et eller andet med sådan en der transparent ting deroppe. Sletter den bare. Det forstår jeg simpelthen ikke. Du kan også godt, hvis du trykker hernede på den her blomst, det er svært at se. Men så kan du så også gøre det samme, præcis det samme, bare med et billede fra din kamera, kan man sige. Så der kan du også gøre det præcis det samme, som jeg lige har gjort, bare med et billede, hvor du også kan male på et billede.